Som jodleken hedder Søren! Ja, Søren, ja. Jeg går og jodler for ham hele dagen. Det synes en er sandt. Og om morgenen, når vi springer ud af sengen, skinner solen. En ny dag er begyndt. Det synes en er skønt. Du synger bare bare. Og aften, når vi putter op, så synger vi en sang. Og Søren jodler nede i Søren. Jeg kunne starte den sang forkert. Nu er vi altså kommet til det sted, hvor du gerne skulle jodle her til sidst. Og nu må du åbenbart vise sig tosset det. Bare du åbner en rigtig højt hver gang. Det var egentlig meningen, jeg ville være gået nu. Jeg har en lille ting. Må jeg godt lige vise en lille bit ting til allersidst. Det er sådan set et ekstra nummer, men som regel er der ikke nogen, der klapper længe nok. Nej, det er fordi, jeg har en... Ja, men der er en del af jer, som er gamle nok til at opleve det. Da jeg var barn inde i Tivoli, der havde de et loppecirkus. Og lopperne fra dengang, som kun alle mulige kunstnere, de var jo for længst døde, men nogle af efterkommerne lever stadig, blandt andet Viggo, som jeg havde med. Nej, det er mig, der er dum. Han var hernede. Lige inden Henrik kommer op. Det er fordi, at de begyndte at lave hemmelige lommer inde i lommerne. Her for eksempel en lomme til kondomer og hen til busbilletter. Hvor tit kører man i bus i sådan en tøj her, det er jo fuldstændig... Nej, det er voldsomt morsomt, hva'? Du har simpelthen hugget Viggo, eller hvad? Kom lige op og stå på gang, Henrik. Har du mærket noget klø nogle steder? Det er for tidligt, bare. Okay. Nej, men jeg tænkte mig sådan op i forsøget, og han kan godt lide sådan noget fint hår der. Fint kort hår. Så det er i hvert fald en, der er i gang med at lave en glidebane deroppe. Det kan da være, at han sidder et eller andet sted. Viggo! Viggo! Hallo? Hvor er du henne, Viggo? Jeg sidder her. Der sidder du! Ja, der var helt stille. Og hvad er så det? Er det måske ikke Viggo? Jo. Så nu kan du få lov til at se det på det her hold, Henrik, fordi du hjælper mig før. Og så kan du også være sandhedsvidende, fordi det er lidt svært at følge med så sandt. Viggo kan lave et helt enestående trick fra den højde her. Vil du også se? Fra den højde her, som er cirka 1,5 meter, der vil Viggo kaste sig ned i et dødsens... Jeg har altså aldrig nogensinde været Viggo, det der. Kylotte. Nå, okay. Og vi kan være sidde på det tøj. Viggo! Hvor er du blevet af? Jeg sidder lige her. Nå, der sidder du. Han sidder her på Bavaria. I kan godt se, at han er meget nem at se med de der cyklavenfarvede shorts, han har på. Se nu, der Viggo sidder her på Bavaria, og så laver han tricket herfra. Han kaster sig ud i det her dødsens farlige spring. Og halvvejs nede i springet, der vil han slå en dobbelt sats. Nej, hvor blev du ind? Nej, det gør du ikke det der.
bare høre her. Hey, tænd lige lyset! Ja. Nu du er derinde, ikke? Ja. Så kunne jeg da godt forestille mig, at måske er nogle stykker her, der gerne vil vide, hvad kan du se derinde, Viggo? Ingenting. Du mener, at der er bælmørkt? Nej, der er ikke noget. Det kan man altså ikke være bekendt til, hvis man ikke kan bevise det. Det kan jeg også godt. Kan du det? Ja. Okay, så lad os høre. Der